Jeg er John Holm, og jeg er senior jobkonsulent i en non-profit organisation, som hedder Jobmakers. Vores organisation har til formål at finde kvalificeret arbejdskraft fra Danmark til skandinaviske lande, hvor vi primært fokuserer på Norge på grund af miljø, lønninger og tæthed til Danmark. Vi arbejder tæt sammen med det danske system med at finde og tilbyde jobs til danskere i Skandinavien, mennesker som gerne vil bo og arbejde i udlandet. Vi snakker med 60-80 arbejdsløse om måneden om muligheden for at arbejde i udlandet. Ud af de 60-80 mennesker, vi snakker med, er der ca. 20, som er interesseret. Derefter har vi one-on-one møder om, hvordan det er at arbejde og bo i udlandet. Ifølge vores erfaring er der ikke mange, der ved, hvordan det er at bo og arbejde i udlandet. Så vi bruger ca. 4-5 møder på dette emne. Når vi konstaterer, at han eller hun er klar, så begynder vi at skræddersy et job til dem, så alle er tilfreds med ansættelsen. – 60 dages garanteret arbejdskraft, grundig udvælgelse af kandidater, konsulenter, der kender til jeres land og arbejdsforhold, velforberedte medarbejdere, der har lyst og vilje til at arbejde, skattefri engangsafregning.